imellem træerne derovre, der kan man lige se vingerne og kalotten af den gamle stubmølle. Og den er restaureret med støtte fra A.P. Møllerfonden. Og den gamle stubmølle, den står over på Frilandsmuseet, som Frilandsmuseet viser en del af byggestilen her på egnen gennem nogle 100 år. Prøv at lægge mærke til den skovpark, jeg nævnte før, Nordnes herovre. Foran skoven er sådan et lavt stykke med sild eller rørskov, hvad man kalder det. Og om et øjeblik, så kommer Søholt Gods til syne over på modsatte søbred, ligesom et helt hvidt Torneroseskov. Vi ser altså over den halvø, som stikker ud meget på Søndersø, og over på modsatte sø. På det tidspunkt et Spedalskhedshospital. Og det var ikke et sted, man frivilligt kom ind. Det var et sted, man blev tvangsforflyttet til, hvis man havde sygdom. Og det var også et sted, hvor man måtte arbejde på føden. Det var ikke et hospital, som vi kender det i dag. I løbet af et par 100 år, der fik man isoleret sig ud af sygdom. Og der blev så bygget til den her Spedalskhedsskov af flere omgange. Og det er så det, der i dag er en som Søholt Gods. Så kan I prøve at lægge mærke til den række træer, der står herinde på spidsen af Romsø og er gået ud. Det er asketræer, som lider af den træsygdom, der hedder asketoptørre. Og det er en svampesygdom, som er gået i 90% af alle asketræer i Danmark. Men der, hvor man driver skovdrift, der har man de fleste steder sørget for at udnytte træet til gavntræet i tide. Men her, der får de bare lov til at stå og forfalde. Der ligger så den gamle middelalderborg, som i nyere tid har givet navn til borget her. Den gamle middelalderborg, den blev udslettet i 1256, og det ved man ganske nøjagtigt, fordi man har fundet nogle gamle skrifter i Lund i Sverige, og på det tidspunkt hørte under Danmark. Og i de skrifter, der står, at borgen her på Borgø, den blev udslettet. Og man mener også at få ud af via de skrifter, at det var den katolske kirke, som havde betalt en bonde her, for at en professionel bonde her, for at udslette borgen her på Borgø. Så kommer vi til nogle gule stråtægte bygninger herinde på højre side. De gule stråtægte bygninger, de er bygget over på resterne af en gammel middelalderlandsby, der også hed Valsalen. Der har man fundet støbeformen til den gamle middelalderkirke fra Valsale gamle middelalderkirke. Højre side af båden, det er meget god tidligere
Naturmuseet. Der er en her og en over på campingpladsen. De er godt nok kunstigt fremstillet, der bliver ført frisk sand på en gang imellem, men de er der nok. Og så her efter Sandstranden, der har vi så Maribo Kajakklub, som har rigtig mange dygtige roere, der har taget mange medaljer hjem til klubben og til Maribo. Og årsagen til, at de flager ind i kajakklubben, det er fordi, at René Holten, han lige har vundet guld i 1000 meter verdensmesterskab. Heroppe mellem træerne efter kajakklubben, der kan I prøve at lægge mærke til, at der kommer en lysning, der kan I få øje på en hvid bygning med en rød tag. Det er det nye Birgitta-Tiner-kloster. Birgitta-Tinerne, de kom her til Maribo for første gang i 1416, hvor de grundlagde klosteret inde i Maribo, og de grundlagde Maribo, Marias bolig, og så grundlagde de klosterkirken. Klosterkirken er senere blevet til Maribo Domkirke, og ruinerne af det gamle kloster ligger stadig ved siden af Domkirken. Birgitta-Tinerne, de forlod Maribo et stykke tid efter reformationen, og er nu kommet tilbage til Maribo igen i 2005, hvor de har grundlagt det nye kloster. Og der er i dag mellem 5 og 7 nonner op på klosteret, og de ernærer sig blandt andet ved at lege ud til bed and breakfast. Så der kan man lege en celle, som det hedder, hvis man vil have fred og ro og lyse. Der er hverken tv eller radio på værelserne. Men der er utrolig flot udsmykket op på det nye